Jeg står her med Torkild Jensen, som er idrætsleder for Dansk Skoleidræt. Og vi er her så for at snakke om motion. Hvad gør I så for, at eleverne får rørt sig? Jamen det vi gør, det er, at vi har en kampagne hvert år lige om foråret, hvor vi har en måned, hvor vi så får vejledet alle de her elever med sport og kost. Og så tager vi en uge af den måned, alle de 5 dage, hvor eleverne så får rørt sig meget aktivt, så de ikke skal sidde inde i klassen og døse hen. Så, ja. Men får eleverne rørt sig nok? Altså er der nok kampagner og fysiske dage? Ja, det vil vi alle sammen mene inden for dansk skolereform, inden for idræt. Vi mener, at der er skole nok, fordi at de får frikvarter nok, og plus de også får 5 minutter inden i timen, hvor de kan slappe af, vand. Og så har de selvfølgelig også det store frikvarter, hvor der så også er plads til fysisk aktivitet. På jeres hjemmeside nævner jeg også noget om skolesport. Kan du fortælle lidt om, hvad det er? Jamen, det er for de børn, der ikke går til noget idræt, udover det, der selvfølgelig er i skolen, eller ikke går til fodbold, håndbold og alle de andre sportsgrene eller løber. Det er for dem, som så til gengæld kan være med i det hedder skolesport, hvor i skolen sammen med lærere eller de uddannede instruktører fra udskolingselever, hvor de så kan lave noget sjovt spas og få pulsen op i skolen i stedet for. Inden for den nye skolereform er der også kommet noget om legepatruljer. Kan du fortælle lidt om, hvad det er? Jamen, legepatruljer, det er for udskrivningselever, hvor de så bliver uddannet for en dag, og så kan de gå ud i frikvartererne til børnene, og så kan de fortælle om nogle lege, de så kan lave, og så leger de det sammen, og det er forskelligt. Og det er noget til at øve eller hæve minutterne på, hvad det er, de skal lave fysisk, hvor det obligatorisk er 45 minutter, og det bliver så hævet op til 60 minutter nu. Og så legepatruljen er med til at skabe mere liv i skolegården, både fysisk og socialt. Og så er der også det, der hedder Game Boosters. Det er så, hvor udskolingseleverne så bliver uddannet for en uge, cirka 5-7 dage, hvor de så ved lidt mere, og hvor de så også kan gå ud til andre skoler. Hvad bruger man så den understøttende undervisning til? Jamen, det er fordi, vi må godt have, at i timerne i undervisningen, der vil vi godt have, at vi skal supplere idræt sammen med timen, så vi får noget mere aktiv og noget mere fysik ind. Og så kan vi for eksempel gå ud i skoven og lave noget af det, og så får vi også mere social mail i det, og for nye venner har vi fået nogle oplysninger om fra andre skoler. Nu er det jo, at den nye skolereform er lov, så faktisk tvinger I børnene til at dyrke idræt. Hvad mener du om det? Jamen, det her det er jo faktisk en af statens måder at yde magt over borgerne og eleverne. Så ja, vi tvinger jo faktisk børnene til at dyrke det her motion. Men rent faktisk, så regner vi med, og det har vi også set på nogle undersøgelser, at børn så enten, eller de vil også få mere social aktivitet og fysisk aktivitet, de vil få bedre kondi. Plus at vi håber meget på, at vi vil forebygge mulige sygdomme og kendte sygdomme, som vi ved. Og så også bare for sundere børn i det hele taget her i Danmark.